som lige får nå en rigtig god oplevelse. Good feel right there. Rundt om Lunden er skudt i gang. The 2015 FIM World Speedway Championship came to Horsens for the first time and the Casa Arena football stadium. Beautiful sunshine greeted the riders and a packed crowd as well. Hardly any space available in the crowd. A magnificent turnout at a great venue and a beautiful part of the world as well. Kjørgaard Danish FIM Speedway Grand Prix didn't disappoint on track. Lørdag den 8. august blev der for første gang kørt speedway på Casa Arena i Horsens. Løbet blev en kæmpe succes, både ved kører og publikum, hvilket glædede afviklingsleder Franke Abrahamsen, som allerede nu er i gang med at planlægge næste års løb. Altså, vi havde jo strålende vejr heroppe, og der var fuldt hus, og folk var glade, og stemningen var god, og en dansker på podiet. Kan man ønske sig mere, eller hvad? Det tror jeg ikke. Hvad synes kørerne om banen og forholdene heroppe? De synes, den var rigtig god. Man gør jo det om fredagen, og så laver man en testkørsel på banen herude, og så bagefter bliver der faktisk lavet en film, hvor alle kørende udtaler sig om, hvad de synes om banen. Og der har vi fået top dollar karakter for det hele, så det er vi rigtig glade for. Var der noget, der i de dage op til, der ikke gik efter forventningerne? Nej, altså når man laver sådan et stort arrangement, så er der jo altid ting frem og tilbage, som man kan ændre på, og som man lærer noget af. Vi har heldigvis arrangementet i 3 år, så vi kan lave nogle bedre processer næste år. Men sådan alt i alt, så er alt jo gået, som vi havde planlagt, så det er vi rigtig glade for. Nu siger du selv, at I kan lave nogle bedre processer næste år. Er der noget, du allerede nu ved, der kunne være bedre næste år? Ja, altså vi havde jo en lille smule med vores indgang hernede og området herude, som der var stort pres på og sådan, og så har vi lært lidt af, hvor folk helst vil gå ind, og hvordan de helst vil komme ud igen, og det er jo sådan nogle, det er små ting, men det betyder meget for publikum. Det blev ikke til meget speedway for Franka selv, som havde nok at se til på selve dagen. Jeg fik ikke set så meget desværre, og det ærgede mig egentlig lidt, fordi jeg er rigtig glad for speedway. Men sådan er det jo, jeg har fundet et link, hvor jeg kan se hele løbet her i aften. Der var ca. 12.000 mennesker til dette års Grand Prix. Billetsalget til næste år er allerede godt i gang. Her på Casa Arena, der var der 12.500 næsten. Men jeg ved, at der er godt gang i billetsalget, og også VIP-arrangementerne, de også kører til næste år, så det er godt. Så står det set op, at der er mange ting, der skal koordineres og passes sammen. Vi spurgte Frank om, hvordan nerverne har det op til sådan et løb. Jeg var meget nervøs. Jeg var virkelig meget nervøs, og det er jo altså, det er en anden type arrangement, end vi har lavet før, og derfor så er der også mange ting, som man ikke ved noget om. Og heldigvis havde vi jo gode kræfter med, som Ole Olsen og hans søn Torben Olsen fra BSI og alle de frivillige her, som jo er rigtig gode til at rykke ud med kort varsel, hvis der er noget, der skal laves. Men jeg var spændt, det må jeg sige, og jeg var lettet, da vi var færdige, og meget træt. Jeg kom i seng kl. 8 i går morges, så det var en god lang nat. Det er jo rammerne op til alles forventninger så. Altså, jeg tror, at de levede op til de flestes forventninger i hvert fald. Vi har ikke fået nogen dårlige tilbagemeldinger. Vi kigger jo ret meget på de sociale medier inde i de der fora, hvor alle publikummerne skriver med hinanden, og man kan se, at de er meget tilfredse. Hvornår begynder planlægningen til næste år så? Den er vi i gang med. Jeg har lige booket den tribune, der står her omme bagved. Den har jeg lige booket den 11. juni næste år, så jeg er sikker på, at vi har den. Som folk nok ved, lagde AC Horsens stadion til begivenhederne. Og Franka mener det også, de har fået en del ud af løbende. Altså for det første så får de jo en kæmpe eksponering af deres stadion her, men de får jo også noget ud af at være med i sådan en arrangement, fordi de viser, at de kan arrangere store begivenheder, og så får fodboldklubberne jo også noget ud af det. De har været med som frivillige, og de får nogle indtægter på det også, og så det er vi glade for. Og nu kan vi se, bagved os gælder det jo oprydningen, og der hvor banen har lagt, der er ikke ret meget græs tilbage. Kommer der nogensinde en græsplan ud af det igen? Ja, det gør der, fordi at i morgen kl. 12, så går vi i gang med at lægge nyt græs. Men kun på halvdelen af banen, men man skal jo kunne spille på søndag. Så vi har lovet at være færdige på fredag. Tak for det.